Emily, tillykke, så er du i finalen. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det fantastisk. Det her, det var en endnu bedre performance end i går til juryprøven, så det var helt vidunderligt, og folk var så meget med ind i salen og bare brølede sådan, da vi kom derind. Så jeg begyndte bare at smile, før jeg overhovedet gik i gang med at synge, fordi jeg kunne bare ikke lade være med at smile. Jeg blev så glad. For os, der sad oppe i boksen, det var et totalt folkefest, som vi kunne mærke. Hvor meget kan man egentlig fornemme af det, når man står på scenen? Jamen, der er selvfølgelig nogle lys og sådan noget, der nogle gange gør, at man godt kan blive lidt blændet, og der er nogle kameraer, man skal kigge på. Men jeg kunne virkelig, virkelig mærke publikum i aften. Og altså, alle har jo sagt, du er sikker på en finaleplads og sådan noget, men når man lige at blive lidt nervøs alligevel? Ja, alle os på holdet var nervøs. Jeg var helt vildt nervøs, fordi vi blev først råbt op som nummer 6, der var videre, og der var jo 10 lande, der gik videre. Så vi nåede at blive virkelig nervøse der, alle sammen. Og hvordan havde du det så, da det endelig kom, de sagde, kuverten kom? Ja, Danmark! Vi skrev det, man var virkelig glad og lettet, og vi for bare op og viftede med vores flag, og ja, yeah, og vi videre. Så det var meget ubeskriveligt, men vi var virkelig, virkelig lettet på det tidspunkt. Det gik godt i går, det gik endnu bedre i dag. Hvordan må det komme til at gå for lørdag? Håber jeg, det går i hvert fald mindst lige så godt på lørdag. Måske vi kan toppe den endda, lad os se. Jeg har lige lovet at sige fra Ole Tøbholm, vores kommentator, han er stolt af dig, og jeg skulle give dig et kram fra Ole. Han er så sød. Ole krammer. Ja. Tak for det. Tak.